Når danskerne skal stemme, går vi altid op. Jeg har 37 mandater endnu. Men denne gang så blev det et gevaldigt flop. Jeg har 36 mandater endnu. Vi har været ned om ældre, sovs og flæsk. Jeg har 35 mandater endnu. Men nu har vi fået et ordentligt lavtæsk. Jeg har 34 mandater endnu. Og vi stjal lidt fra kassen hos Melderfeldt. Jeg har 31 mandater endnu. Men hvad fanden, vi må jo sørge for os selv. Jeg har 30 mandater endnu. Vil vi lukke en radio, som I godt kunne lide? Jeg har 24 mandater endnu. Bare for at få Kirsten Birgit til at grabe i. Jeg har 20 mandater endnu. Og ved grænsen, der sendte vi dansk politi. Jeg har 13 mandater endnu. Og nu står du alene ved hjemmerøveri. Jeg har 12 mandater endnu. På Lindholm skal alle de udviste være. Jeg har 11 mandater endnu. Og det havde nok været billigere at lege dangletær. Jeg har 10 mandater endnu. Vi vil sørge for, at alle spiste svinekød. Jeg har 9 mandater endnu. Og foreslå et fradrag på dit smørbrød. Jeg har 8 mandater endnu. Og hvor fanden er Martin Henriksen? Jeg har 7 mandater endnu. Hvor er han ude? Og hvad helvede skal nu smide muslimerne hjem? Jeg har 6 mandater endnu. Og om Fransvejen ved Marier, den virkede det ikke. Jeg har 5 mandater endnu. Selvom Kim Christiansen sagde, der var tung trafik. Jeg har 4 mandater endnu. Og hallo Dan, han siger det, jeg ikke må sige. Jeg har 3 mandater endnu. Og det er noget pis, når nu jeg er enig. Jeg har 2 mandater endnu. Jeg har 1